en lille tilføjelse, fordi jeg lige kom til at tænke over, at der er vel egentlig ikke brug for, hvad skal man sige, sådan et, hvad er det, der er galt, der er noget galt med mig, hvad er det, og så videre, intermezzo, for det er jo faktisk allerede indbygget i decimalsangen. Og det er jo det, han synger, hvad er det, der er galt? Altså, det kommer jo en gentagelse med, beregnet i decimaler, så hvad er det, der er galt? Ja, hvad er det, der er galt? Og så kan man sige, jamen så helt oplagt i forlængelse af det, kan så ligesom komme Pauls bud på et svar. Det er så let at skubbe til en grænse, og så videre, og så videre, og så... Åh, ja, ikke? Og man ender så ud i, altså hvis, nu ved jeg ikke, hvor meget jeg ombearbejder den, men altså, hvis den ligesom følger den skitserede struktur, så ender den ud i noget med, at, jamen, det sker. Det sker sgu, ikke? Og der kan jo så sagtens komme, lige i forlængelse af det, ikke? I en tv-krimi, som jeg så den anden dag, ikke? Fordi det er også, der er også noget sådan med, jeg har lige et øjeblik, jeg har den her. Det frygtelige er, at der skal så lidt til. Så er værdierne og normerne der ikke mere. Det sker bare. Det sker. Der kan jeg sagtens komme der i en tv-krimi, som jeg så den anden dag. Og det samme op i toppen, ikke? Altså når man kommer fra, så hvad er det, der er galt? Ja, hvad er det, der er galt? Det er så let at skubbe til en grænse, bringe sig selv hen, hvor man ikke mere kan indse de advarselsblink, der findes i det indre. Meget hurtigt bliver de mindre og mindre. Det er så åbenbart Pauls eget bud på et svar på, hvad er det, der er galt. Men! Jeg havde jo også tænkt den anden model. Det var faktisk det, jeg først havde tænkt, at det her kommer i forlængelse af den klamme trilogi. Og der kan man jo også sige, at vi kommer lige fra, jeg hader mig selv, jeg hader mig selv, ikke? Og der ligger det jo også fuldstændig i forlængelse af det, at så sige, det er så let at skubbe til en grænse, ikke? Nu skal han altså lige slå sig selv endnu mere oven i hovedet og svinge svøben over sig, ikke? Og virkelig bore i såret, ikke? Altså, som om det ikke er nok at sidde 20 gange og gik ind til, at jeg hader mig selv, ikke? Den skal lige have en tak til, ikke? At nu skal de dumme svin, ikke? Der skal virkelig bores i selvfornedrelsen her, ikke? Og det, altså, han kan næsten ikke vende og vride sig nok i svovlpølen med det. Altså, det er så let at skubbe til en grænse, bringe sig selv hen, hvor man ikke mere kan indse de advarselsting, der findes i ens indre. Meget hurtigt bliver de mindre og mindre. Altså, det hænger sammen på begge måder. Så er altså det, der egentlig skulle afgøre valget, det er, altså nu, altså jeg ved jo, at hvis den skal ind før den klamme trilogisang og den klamme trilogi, det vil sige, nu ved jeg, hvad der kommer før og efter. Hvis den kommer efter den klamme trilogi, så ved jeg, hvad der kommer før, men jeg er ikke sikker på, hvad der kommer efter. Så indtil jeg ligesom ved, okay, hvad er næste led? Og hvad er det næste, der skal ske? Og hvad skal den næste sang være? Hvad skal den handle om? Og så videre, og så videre. At det må faktisk være det, der afgør det. Og sige, jamen altså, hvis det vil virke, altså, så jeg ligesom har to steder, hvor jeg ved både før og efter, ikke? Så jeg ligesom har to huller, og så siger, okay, enten sætter jeg den ind i det forreste hul, eller også sætter jeg den ind i det... Ups, det var vist en Freudian slip, jeg var i gang med her. Det skal vi ikke sige, det her. Puha, pubad, pubad. Men altså, ja, der er to steder, ikke? Og så siger vi ikke mere om det. Det var sgu noget af en Freudian slip, den der. Nå, men altså, ja, men altså, for nu at være seriøs, ikke? Altså, jeg er nødt til ligesom at kende næste led og have næste sang, før jeg kan sige, okay,
hvad er det rigtige sted at ligesom, ja, bruge den her? Brug den. Ikke føre den ind. Pubad. Så solen er det. Jæder jeg så. Jeg skulle.